værste ved sådan nogle skoler, hvor der er hele på. Cheers. Hvor er du dygtig, Mie. Vi har blodgjort. Det er ikke fint. Det er næsten synd at ødelægge. Ja, sådan er det. Jeg håber på, at jeg skal tage nogle billeder af. Det er jeg ikke. Jeg holder mig væk, når Mie. Jeg nåede ikke at tage billeder af tønderne, men jeg filmer dig nu. Jamen, så har du også noget med dem jo. Ja. Kan vi lave en rækkefølge, for det er fucked up besværligt. Jeg er på række i stedet. Hedder det ikke bare at stille jer i kø? Er du drenge, I godt klar over, at tøserne er foran, ikke? Jo, men tøserne er heller ikke ligget i væk. Det er fordi, at vi har en visse, en der står derude fra ret ud. Det kender jeg ikke noget til. Ja, jeg er på. Det er et var. Prøv at se, det holder skide godt, det vi har bundet op. Han er imponeret over snoren, mand. Det er fandme flot. Jeg ikke har det så godt. Herovre, jeg passer mig ikke på dig. Hvorfor stiller I jer ikke på række? Fordi det er sjovt at stå i vejen. Det der brækker kønnen. Han bliver kongen hos os. Ja, det er nok. Ja, bare spænd i øret. Så lad os stille holde. Og ja, det sker snart noget. Og ja, Men det er min smuldre. Ja, det er der. Jeg kan godt lide, de er næsten lige så langt som tøserne, og de har vand i vores. Nej, men vand, det var der, da vi satte den op. Der må vi hælde vand. Jeg synes, det er dårligt, at der ikke er slik. Jeg synes faktisk, vores holder det lidt godt. Det skal nok ikke være vores. Det var hun til at tage. Nej, det er bare for at prøve rundt omkring. For at holde lidt bedre. Det er til fornemmelsen af det bag. Jeg kan så også til at se. Det er også. Siger du ikke? Det er ikke sådan noget på inventaret. Ej, der går det røv på! Du må bruge det også. Ja, det tror jeg. Der er ikke nogen ret. Så er det ikke motorreven under. Hvorfor slår folk med her med? Der kan du se. Der kommer noget flyvende. Slå til, hva'? Det kan godt være, at vi skal ind og hente tapen, og så lige lukke røven. Det er sådan en lille bitte hul. Jeg troede, du mente, at vi skulle hente tapen og til det der bat sammen, det knækkede. Kræften går hul på mig. Det er svært at bruge det her. Er du udtaget? Der er hul i nøkken, man kommer væk. Så kan jeg med at lukke lort ud. Det gør man tidligt. Den er med en af tøserne, der er aldrig nede i år. Hey, vi så der, hvor du lige af derovre. Og vil du overdrage det med lidt påfælde, så kan du det ikke? Nej. Næste gang, så ligger vi på det tilbage. Det der plads, det er bare ved at knække. Altså, tøserne kan altid hjælpe. Er det ikke meningen, der skal være noget inde i tønderne? Nej, de skulle altså fylde med appelsiner. Hey! Hey, så en dronning. Eller, jo. Det er jo en forhånd. Ja, men her er det ikke, for det synes jeg. Det er faktisk værd, det lort der. Jeg begynder at føle mig lidt udsat her.